Nu sker der noget, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Jeg får nemlig besøg af tre gode venner. Og det er Ole Kibsgaard og Kai og Andrea. Velkommen til. Kai og Andrea, ja. I to, I har jo kendt hinanden i godt og vel 50 år. Ja, god bedre. Det er en menneskealder. Ja. Er det, og jeg forestiller mig, I er rigtig gode venner så. Ja, ja, sådan ja. Da. Ja. Indimellem. Nogle gange er vi gode. Men I har jo skrevet en sang, der handler om det. Vennesangen. Nå, ja. Det var en halv time, vi havde det godt, ikke? Nej, ja, altså. Ja, okay, okay. Ja. Og Ole, ja. Du kom jo til i 90'erne. Det gjorde jeg sammen med Carla, ja. Det er og jeg har det som om, at det var for 10 år siden, men det er det jo overhovedet ikke. Nej, det er det. Ja, det er det. Hvordan er det at lave fjernsyn med de to? Det er meget spændende, fordi man kan lave 1000 aftaler, man kan øve, og man kan gøre alle mulige ting, og når vi så skal optage, så sker der altid noget helt andet. Ja. Så det er altid meget spændende. Ja, ja det er det. Det er det faktisk. Der bliver helt flov. Nej, det skal du ikke være, fordi det er jo sjovt. Det, ja, ja. Det er aldrig kedeligt. Aldrig. Nej. Det må ikke være kedeligt, Andrea. Husk. Nej, det er det ikke. Men i musik, der skal man jo lidt lave aftaler. Er det så dig, der dirigerer, Ole? Nej, det er det ikke. Jeg følger... Han tror, han gør det. Jeg følger stjernerne. Ja. Du følger stjernerne. Ja, som de vise mænd. eller hvad man siger. Ja. Ja. Men I synger rigtig meget sammen. Ja, det gør vi synger ret meget. Vi prøver med hver vores næb. Ja. Ja. Og det kan I godt lide. Hvad er det, der sker med jer, når I åbner munden? Hvad hedder det? Munden og næbet? Ja, så kommer der lyd ud. ja, men det er ikke altid, vi rammer tonerne, vel Andrea? Det vil jeg gøre. Nå ja. Ej, men er det vigtigt at ramme tonerne? Nej. Nej, ja, overhovedet. Så var jeg aldrig blevet stjerne. Ved I hvad? Jeg glæder mig simpelthen så meget til at synge med mit næb. Ja, det gør jeg. Jeg vil overlade scenen til jer. Ja. Okay. Vil I ikke komme herover til jeres gode ven Ole? Kom herover. Ja, du skal om bag ved mig. Ja, ja. Jeg kommer nu. Må jeg låne en skulder? Ja, du låner en skulder. Ja. Er du også? Okay. Så sidder jeg på den anden skulder. Så starter vi her. Jeg er Kai. Jeg er Andrea. Jeg er frø. Og jeg er fugl. Jeg kan svømme. Jeg kan flyve. Vi kan begge lege skjul. Ja. Og selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg har forben. Jeg har vinger. Jeg har mund. Og jeg har næb. Hvis vi spiser sure æbler, så får vi begge maveknæb. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Jeg er dreng. Og jeg er pige. Jeg synger dybt. Jeg synger højt. Men når man kan lide at synge, betyder det jo ikke en døgn. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Altså, der er lige noget med det med storken, det har vi glemt. Gjorde vi det? Ja. Ja. Ja, er du klar? Jeg er klar. Ja. Jeg er ikke glad for storke. Nej, okay, det gør mig lidt for skræmt. Ja. Men når bare vi er sammen, er det ikke nær så slemt. For selvom der er forskel på os to, så er vi gode venner, kan du tro. Ja. Jeg kan bedst i jazz med saxer. Jeg kan lide en stille sang. Ja, så vi synger begge slagser, som man kan være anden gang. Og selvom
Jeg vil blive ude. Tusind tak til Kai og Andrea. Åh, det var vidunderligt.